Hej alle sammen og velkommen til den her video sammen med min lillebror. Hej. Vi skal optage nu. Og ved I hvad vi skal lave? Vi skal nemlig lave sådan en tape challenge, hvor vi stiller hinanden sådan nogle spørgsmål. Og så hver gang man svarer forkert, så skal vi blive tapet med ting i ansigtet. Men ja, jeg håber virkelig, at jeg har haft en god jul. Jeg har haft en god jul. Og så lad mig vide, hvilken gave I har fået nede i kommentarfeltet. Jeg har i hvert fald fået nogle gode gaver, jeg vil ikke lige afsløre, men jeg vil stille et spørgsmål først, Jacob. Okay. Og det spørgsmål, det er, hvad er koden? Nej. Det kan vi bare klippe ud, far. Det kan vi bare klippe ud. Ja. Hvor mange år har jeg gået til fodbold? 2 år. Det er sådan set rigtigt. Hvor mange år har jeg gået til spejder? Jeg har faktisk ikke gået til spejder i et år endnu. Det er forkert. Men nu... Den her. Okay, du bestemmer, hvor du skal sætte på. Jeg skal. Okay. Håret. Det bliver i håret, Nora. Det gør det ikke. Jo, det gør. Jeg bestemmer hvor. Nu falder den i hvert fald ikke ud. Nu falder den i hvert fald ikke ud. Har jeg gået til svømning? 2 år. Du svømmer i 2 år? Det har jeg da ikke, far. Jo. Er det løgn? Hvad er min livret? Hvordan skulle jeg vide det, jeg fiskefilet? Nej, det er forkert. Det var bacon. Kan du bedre lide bacon end fiskefilet? Ja! Au, far. Au. Stop. Au. Ej. Far, jeg bliver kvalt. Nej, det rører jeg næsten ikke engang. Jeg bliver... What? Hvad er det første FIFA, jeg har spillet? Gæt. Jeg gætter på FIFA 14. Nej. Det første FIFA, jeg spillede, det var FIFA 12. Ej, et kort. Hvad er det? Et kort? Rejsekort. Du giver ham bare alle de gode ting, far. Nej. Okay. Har jeg betalt alle pengene for din green screen? Nej. Det er rigtigt. Nå ja, forresten. Det er også en af de gaver, jeg fik en green screen. Jeg kan godt lide den. Den skal i hvert fald bruges. Ikke nogen spoiler, men ja. Nå. Nej, hvilken måned fik jeg min Xbox One i? Jeg gætter på september. Nej, august. Hvad er det? Vis dem det. Det er en linealjagt. Hvor mange flasker cola har vi købt nu? 2. Ja, det er rigtigt. Ej, jeg havde det rigtigt. Ja. Ej, hvad er det rigtigt? Det var... Okay, så er det min tur. Nej, din tur. Først. Okay. Så er det din tur, jeg har til at sige noget. Du kan ikke se noget. Nej. Jacob, kom nu. Sig. Hvem sagde til mig, at vi havde chancen for at få det her hus? Hvem sagde det til mig? Det var mor. Min tur. Ja. Hvor lang tid har jeg gået i skole? 5. Det er 6. Nej, det er først, når du kommer i 6. klasse. Så Nej, det er 6. Jeg gik også i 0. klasse. Og jeg har også gået et halvt år i 5. Og jeg gik jo også et halvt år som en nye 0. Ja, men det var... Nej, jeg tror ikke, du kan se noget efter den her. Nej. Jacob. Han kan ikke se noget. Han kan seriøst ikke se noget. Han har tape i hele ansigtet. Hvor mange forskellige slags kaffe ting til vores kaffemaskine har vi haft i alt af forskellige? 4. 3. Jo. Jacob, det føles som om. Ej, ikke mit øre, far. Okay, det er godt nok nu. Ej, far, det er godt nok nu. Okay. Det her, det er nok video. Nu skal vi tage alt det her af. Er du klar, Jacob? 3, 2, 1. Au! Det er dejligt behageligt. Au, mit hår. Synes det går ondt. Au. Du står bare og griner for. Alt dag. Du har fået intet af. Mit hår. Au, for satan.
Noah. Det er fordi, du prøver så meget på til sidst, far. Sindssygt meget tape. Nu røg alt det der ud. Jeg tror, mor ikke er så glad for. Mit hår. Ja, det var den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Hvis I kunne, så smid et like. Og så skal jeg have ordnet mit hår, og så ses vi i næste video. Hej. Hej.